Henrik patruljerer i udkanten af Aalborg. Her spotter han en lille blå Toyota. Under patrulje, der kommer der en ældre bil kørende imod mig. Den vækker min opmærksomhed, og det gør føreren i øvrigt også. Jeg har en mistanke om, at jeg ikke har kørekort. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men der er bare en mavefornemmelse, der siger, at han ikke har noget kørekort. Goddag. Ja, du. Det er færdspolitiet. Det kan jeg se. Har du et kørekort, må du også se? Jo. Har du ikke? Er du frakendt i kørekort? Ja. Ja. Hvis bil er det? Det er min kusines. Det er din kusines. Hvor mange gange er du blevet taget før? Den var 3 gange. Det er 3. gang. Jeg er på vej til min mor, hun er blevet indlagt på Aalborg sygehus. Ja. Kørselen, den stopper her. Ja. I kommer ikke videre herfra. Historien med den syge mor påvirker mig ikke i det her tilfælde. Jeg hører alle mulige forklaringer på hvorfor og den slags ting der. Men altså, fakta er, at folk ikke har et kørekort, og så skal de ikke ud og køre bil. Yes. Jeg vil godt lige have dig til at puste den her, inden jeg forlader dig. Det var puster. Pust. Meget mere. Det er slet ikke nok, det der. Det er ikke nok. Det er slet ikke nok, det der. Prøv at stop. Når du puster. Ja. Ja. Du siger bare til, når du er klar, så er jeg også klar. Og så puster du bare. Pust. Ja, det er fint. Tak for det. Prøv at se her. 0,54. Okay. Nu er det lige 4 år. Ja. Og når har du sidst fået noget at drikke? I aftes. I aftes. Men du kan også se, at den hænger lidt i bremsen her, ikke også? Ja. Du slipper med skræk. Du er en kammerat. Ja, det er normalt ikke det, jeg gør her på det tilfælde. Men i det øjeblik, jeg trækker den, så får jeg taget en blodprøve, så vil du være under 0,5. Kan I have det godt? Det er en god weekend. Tak. I lige måde, trods alt, også til jer, ikke også? Og lad nu være med at køre herfra. Ikke? Jeg er jo i området. Det er godt. Det er fint. Kan I have det godt? Godt. Den samlede bøde til manden ender på 10.000 kroner, da det er 3. gang, han bliver stoppet uden kørekort.